Lad mig tage dig med på en rejse. En rejse, hvor du begynder weekenden uden tømmer. Du vågner af solens stråler, som forsigtigt kærtegner dit ansigt. Måske stoppede du, mens lejen var god i går. Måske lå du bare helt være. Og nu er dit hoved hverken tynget af kvalme eller hovedpine. Dagen er din. Den kølige morgenluft fylder dine lunger. Du er let som en antilope, og livet er en gave. En gave til dig. Frugten af gårsdagens gode beslutninger ligger på et fad, som du nænsomt deler ud til dem, der har givet dig så meget. Uden tømmermænd griber du fat i det, du har udskudt. En tilfredsstillelse, der ikke kan købes for hverken guld eller diamanter. Il tuo corpo non è verte stanchezza. Solo l'eccitazione di scalare la vetta più alta dalla tua famiglia. Prego. Dagen er som et lærred, du kan male i alle regnbuens farver. Så hvordan vil du male din dag? Se på mig, mens jeg lukker øjnene, og forestil dig, hvilken rejse du vil på. Er det en tømmermandsrejse? Eller en rejse af uendelige muligheder? For hvorfor have det dårligt, når man kan have det dejligt?